nature of the person ultimately responsible. It wasn't going to be an easy task. Næste dag, den 24. september, gik togsat fra Calling ned ad en villavej i Niagara Falls, 30 km nord for Buffalo. En 43-årig mand blev myrdet foran en kirke. Et vidne beskrev gerningsmanden som en skægget hvid mand, iført khaki-farvet tøj. Endnu en gang kan politiet udelukke vidner til at blive på gerningsstedet. Hylstrene blev også sendt til sammenligning hos Erie County's politi. Thomas Owen foretog de ballistiske analyser.